Lige ved at rydde op i, lige ved at rydde op i mit skab, eller mine hylder. Jeg er lidt tøj, som er lidt slidt og sådan noget. Jeg er egentlig og lidt gammel. Og lidt gammel. Og du har 70.000. Hvor så godt den er. Men jeg tror, den er fra 2008, da vi var i New York. Men det er da også fint, Anders. Men det er så godt. Er det som om, at den skal videre? Den skal men de shorts, skal der, de shorts der, de er altså også blevet for korte. Jeg ved ikke, hvad du får. Åh, jeg har jo hvad, skal vi bare smide mod? Nej, så er det kirkens kors her. Kirkens kors her. Så kan de smide mod, hvis de ikke vil have dem. Ej, de vil smide dem nok ud, tror jeg. Så er en lille dreng, der kører sådan en fattig familie, der kører sådan en Twitter-hore t-shirt. Skal ikke sende til Afrika. Sende til Afrika. Åh, oh, ja. Altså, det er jo bare... Kan du ikke lige lægge det sammen? Prøv at se alt det her. De bukser, ikke? De er jo næsten, de er næsten ikke brugt. Esben, han havde dem først, ikke? Og så fik jeg dem, fordi han var alt for fed. Har du lige prøvet at se, om du kan passe dem? Jamen, jeg kan ikke passe dem. De ser store ud. Ja. Kan du filme herfra op nu? Ja. Åh, oh, de er stramme, dem her, faktisk. Åh, oh, kan du filme herfra? Ja, jeg filmer herfra. Sexy lady. Det er jo, at du ikke kan vise dem pensionistrøven. Jeg kan ikke kaste dem her. Det er også sjovt, de sidder sådan lidt for stramt overalt. Jeg skal lige gøre dem her. Ja, tak. Jeg kan slet ikke, det dur jo ikke det her. Nej, det gør det ikke. Det dur jo ikke. Nu skal vi filme op igen. Nå ja. Gud. For helvede, mand. Der er jo de bukser her, de er... Jeg tror, det er sådan, at de koster 1600 eller sådan noget. De er ingenting værd. Dem her kan heller ikke passe. Er det bukserne, eller din maveskyld? Det er nok min dumt skyld. Prøv at se dem her, hvor kort de er. Åh! Kæft, hvor er det fede. Det er sjovt, at dem er der jo ikke nogen, der skal eje. Hvorfor ikke? Altså, nej, det er der altså ikke. Der dem vil da folk gerne have i genbrug, Anders. Se, en lille dreng. Så nu har vi været sammen tilpas længe nok til, at så... Så er det stemplet. Så nu starter manipuleringen. Det har været på day one, skatter. Det er kamera, skatter, når der er kamera på. Skatter, prøv at se her. Det her fra H&M. Det er så tyndt. Garbage. Au! Ikke op i seng! Jeg skal ned og indkassere alle mine... Det er min børneopsparing, jeg er ved at ned og indkassere nu. To gange Netto og en pose med flasker. Cirka her, ikke? Hvordan ser det ud? Det ser meget normalt ud. Det ser helt normalt ud, men det er koldt. Ja, det er også, helt, det er også kun for sjov, jo. Jeg købte den. Men det er da meget vinderen. Jeg ved ikke, hvad det ligner, helt ærligt. Så det er en penisforlænger. Det er virkelig en penisforlænger, der. Jeg ved ikke mere. Det ser meget naturligt ud, når du går med den. Jamen, det er jo det. Det er ikke, når du går med den, men inde i kameraet. Ja, men det er jo det. Altså, inde i den dims, der... Ja, det er fordi man kan slet ikke se din arm bøjer eller noget. Nej. Eller normalt så er det jo sådan her. Ikke? Altså, okay, ja, der, normalt kan man godt se din arm, men det er ikke noget, der gør noget. Nej, det er ikke noget, der gør noget. Fordi, der var en, der hedder Ray William Johnson, ikke? Ja. Han vloggede for, jeg tror, 3 år siden eller sådan en, og det gik han rundt i New York sådan her. Nej. Ja. Det var også det på et tidspunkt, der sagde jeg sådan lidt... Ej, jeg stopper med det. Det er sgu lidt mærkeligt. Man kan næsten ikke engang holde den, når den er så langt, når den er sådan der. Det er jo helt ondt at holde den hernede. Fordi det skulle spænde sig. Jamen, det er fordi, det er sådan en åndssvag vinkel. Prøv at se. Ja, det er rigtigt. Man kan selvfølgelig... Nogle billeder fra New Zealand. Nej. Lad være med at kigge på det.
Ej, de er oppe. Ej, du skider. Flyt dig. Oh shit. Og satan, der er altså nok at gå i gang med de der lektier til i morgen, Nina. Ej, jeg har været i gang. Jeg skulle have været i gang siden klokken 4, mand. Det er kraftigt lidt også sent. Jeg var der i weekend, men det er det samme, jeg gør. Ja, men i dag, altså det er jo lige smuttet den her gang, synes jeg. Åh, ja. Jeg har fået virkelig ondt i halsen. Det summer ud i min... Det så ud i mine fingre, og det gør sådan lidt ondt i lungerne og alle de ting der, så jeg tror for kræftet, at jeg er ved at gå ned med influenza. Det, jeg gider ikke. Jeg gider ikke være syg. Det er fandme spild af tid, altså. Og vi er i opløbet hen mod, at vi skal til at repetere nu og sådan noget. Det er der bare ikke tid til at være syg og dårlig. Anyhow, der har lige været en masse sjove ting i dag. Jeg har fået sådan en ny arm her. Til vlogging. Så der er en masse, I har nok set en masse åndssvage klip nu. Men tak fordi I har set med i dag, og vi ses igen i morgen. Og good night. Der skal ryddes op, og det er dit ansvar, Nina. Foregår der. Kaffe er ikke mit ansvar. Would you date me on the regular? Men det er jo også det, der er så unikt ved Danmark, det er, når du ser sådan et fodspor, så er det hvad som helst. Det kan nærmest kun være en frisefon. Dagen er på, efter vi er ude og få nogle bajer.